Velkommen til Børnepartiet. Hvem er det? Hvem er det? Søren Pape, formand for de konservative. For helvede, Joachim. Nå, pænt goddag. Jeg hedder Joachim. Hej, Søren. Dag, godt du kunne komme. Det er jeg glad for. Fedt. Jeg har jo set dig før. Mm. Det her billede, ikke? Mm-hmm. Det er dig. Mm. Er det ikke rigtigt? Mm. For helvede. Er det dig, Søren? Er det dig? Det er det ikke. Er det ikke det? Nej. At du eller hvad? Det er det ikke. Kom nu. Vær nu seriøs. Har du en elevatortale, når du møder folk? Stem på mig. Ja, det er rigtigt. Så tror jeg, at jeg siger til barnet. Kunne du tænke dig at få fredagslik og komme på ferie, så er du nødt til at stemme konservativ, for ellers så tager staten det hele i skat. Boom. Det var da meget god. Ja. Hvad er dit yndlings tv-program? Altså. Sig det. Jeg ved det godt. Søren, kom nu. Det er vildt med dans. Er det ikke dit yndlingsprogram? Nå, nej. Jeg må indrømme, jeg har ikke fået set det så meget. Har du ikke det? Men Søren, jeg har vundet Vild med dans jo. Og jeg tænkte på, om du vil lære nogle trin, hvis du nu bliver spurgt, om du skulle være med. Hvad er din yndlingssang? Jeg kan godt lide TV2. Du kan godt lide TV2? Ja. Okay, er du klar? Ja. Vil du være mand eller dame? Mand helst. Mand. Og så skal vi være hurtige. Ja. Sådan her. Og klar? Ja. Og så starter vi med det her ben. Ja. Hvad skal det kan vi? Man ikke rigtig se. Den vej. Ja. Og så den vej. Ja. Ja. Det er så godt, det der. Ja. Det kan du godt være med på, Søren. Ja. Og så siger du ud i det her, så ser du ud i det her kamera, så siger du SJ til 12-12, og så gør vi et eller andet. Okay. Sådan. SJ 12-12. Skal vi så være J eller noget? Ja, J. Og så. Ja. Sådan. Ja. Tak. Selv tak. Så kan du lige øve lidt til den, så smutter jeg. Tak. Okay.